Det går sgu fandme. Ja, fodbold. Nå, med fodbold? Altså, jeg har... Ja, Midtjylland er jo sådan noget fandme. Manchester United. Ja, det skal spille mod ja. Det glæder jeg mig fandme til. Det skal ikke Euroleague og sådan noget. Ja, det er ret fedt. Tror du, det kan vinde? Nej. Jeg tror fandme ikke. Okay. Og med kone? Nå, men jeg tror, det okay, fint. Men hvordan går det? Jeg tror, det går fint, jeg ved ikke. Ja, det er fint. Altså, det er jo sådan, jeg tænker lidt, hvordan det skal gøres. Altså med alt det der med industri og sådan noget. Alt det der industri, det er jo sådan noget, altså hvordan det skal ske. Ja. Altså, jeg har tjent rigtig mange penge, altså på alle de aktier, jeg har. Du selv, altså jeg har her har du min telefon? Nej. Nej, okay. Yes, men hej. Nej. Hvor kom fra? Det var de der penge der. Ja. Det har jeg tjent rigtigt. Ja! Hold nu kæft! Hvad fanden sker der, mand? Ja, hvor kom vi fra?